Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog, som starter her i Fields, hvor jeg jo nærmest aldrig befinder mig. Løgn. Sagen er den, at min kæreste og jeg har besluttet at tage sådan lidt en halv fridag, og derfor tænker jeg, at jeg vil købe lidt lækker morgenmad med hjem her efter træning, og så har jeg også lige et par få ting, jeg gerne lige vil se, om Fields ligger inde med. Så det er derfor, vi er her, og jeg tænker sådan set bare, at vi skal komme i gang med den mission. Det bliver en lækker dag, kan I mærke det? Og derudover så har jeg de sidste af de antidepressive piller, jeg har flikket derhjemme, som jeg stoppede på for lidt over en måned siden med, så jeg kan aflevere dem på apoteket og få afsluttet kapitlet helt og holdent. It's a very big day and a very big step for me. Jeg forstår sgu ikke helt den her frotté trend. Er jeg den eneste, venner? Jeg har tømt hele Bilka, kan I nok godt fornemme. Jeg har også fået afleveret det sidste medicin, jeg havde liggende, og grædt en lille smule på vej hjem. Af glæde, bevares. Og nu vil jeg lave et lille Bilka-haul, for det er altid hyggeligt. Og så jeg starter med de her rundstykker, som er vores morgenmad, for de skal 5 minutter ind i ovnen, og så kan jeg smide dem derind nu. Nå, videre. Jeg har købt en bøtte Magnum Double Gold Caramel Billionaire, fordi de var på tilbud. Jeg har købt vandmelon ispinde, og jeg har købt Twister ispinde, fordi sodavandsis bare er genialt at have liggende i fryseren, når dagene er så varme, for der er nærmest ingen kalorier i. Altså, der er 39 kalorier i en Twister. I hvert fald de her mini Twisters. Så har jeg købt danske rødspætfiléer, de var også på tilbud. Og så var der sådan et 5 for 49 tilbud på en masse frostvarer, så jeg har købt 2 poser mango, en pose jordbær, en pose curly fries, og en pose sweet potato fries. Jeg håber virkelig, der er plads i fryseren, ellers så laver jeg en scene. Så har jeg købt 2 Bodylab protein shakes, for der var tilbud på dem også, og de er ret gode at bruge i smoothies, hvis man gerne vil have lidt ekstra protein. Jeg har købt 4 af de her proteinbarer fra Barbell, som er min absolut yndlings. Hun spurgte, om jeg ville købe potteshjælder med hjem, og det ville jeg jo gerne. Han spurgte også, om jeg ville købe tropisk juice med hjem, det ville jeg også gerne. Så har jeg også købt æblejuice, som jeg skal bruge til at bage nogle boller. Om det bliver i dag, det ved jeg ikke, men bruges, det skal den. Og af den grund har jeg også købt 2 pakker gær. Der var tilbud på den her Kærgården Let, som er den smør, vi foretrækker at bruge herhjemme, så det fik jeg også lige stokket op på. Der var også tilbud på Ribehus ost, og hvis man kender mig bare en lille smule, så ved man, at jeg lever nærmest af ost. Altså, jeg spiser uhensigtsmæssigt meget ost. Bananer, det er altid godt at have. Og sidst, men ikke mindst, købte jeg de her Evers Lingomier, som er sådan nogle sukkerfri nogen. Der er lige omkring 150 kalorier i sådan en pose, og de smager altså vanvittigt godt. Det var det på Bilka Haul. Nu vil jeg få smidt det hele i fryser og i køleskab, og så skal vi have noget morgenmad, for jeg er eddermame sulten. Jeg har haft jordens nok mest langsomme formiddag, men altså, sådan er det nogle gange. Det er okay, vi holder sådan lidt søndag på en tirsdag, det kan jeg også noget. Men nu har jeg fået mig klar, jeg har fået noget tøj på, skal lige have et lille outfit of the day. Hvad stiller vi jer på? I kan få lov at stå der. Jeg har min shorts på fra Junkyard, de er temmelig nogle år gamle, så jeg ved ikke, om de stadig findes. Men altså, det er jo denne shorts, og det kan man få mange steder. Så har jeg min One Shoulder top på fra sidst, og så har jeg mit bælte på fra Primark. Nu skal vi ud og lufte en meget utålmodig hund, der står hernede og tripper. Og på vejen skal jeg lige have hentet en pakke, jeg har bestilt fra NAKD med noget af, hvad hedder det, Melissa Bensens nye tøj fra hendes nye kollektion, som jeg glæder mig til at teste. Ja. Så kunne det være fedt, hvis jeg lige kunne lukke footet til at tage et stabil. Hvilket også passer perfekt med den nye bedste ven, jeg har fået her ved pænden. Pludselig gik alting lige lidt stærkt, fordi Fudt skulle skynde sig ud af døren, så jeg føler måske, at jeg har sprunget et forklaringstrin eller 4 over. Basically fik jeg en besked i morges, da jeg var kommet tilbage i lejligheden, om at jeg kunne hente en pakke Fields, hvor jeg lige havde været. En pakke, jeg faktisk virkelig gerne ville have fat i, og havde sat mig for, at jeg skulle hente senere i dag, uanset hvad. Så da Fudt han spurgte, om han skulle køre mig herop, så sagde jeg selvfølgelig ikke nej. Og så har han lige spurgt, om ikke jeg også lige ville købe nogle småting for ham inde i Fields. Og det sagde jeg selvfølgelig heller ikke nej til, for jeg har egentlig ret meget tid på hånden i dag i forhold til, hvad jeg plejer. For det var meningen, at jeg skulle have været sammen med en veninde, der desværre blev forhindret, så jeg havde ikke planlagt det store alligevel. Og så kan vi jo hygge med det, og det kan også noget. Så nu bevæger jeg mig ind i Fields her klokken lidt i 3 om eftermiddagen, og finder lynhurtigt ud af, hvorvidt de har fortrudt det, eller jeg ved simpelthen ikke, hvor mange mennesker, jeg skal regne med, der er derinde. Det må vi se. Men det passer mig egentlig ganske glimrende, for i morges nævnte jeg vist nok lige hurtigt, at der egentlig var nogle små ting, jeg gerne ville have kigget på inde i Fields. Det nåede jeg ikke, jeg nåede kun i Bilka, så det kunne jeg jo passende kigge på nu. It's perfect. Normalt går jeg aldrig i Zara eller Zara, eller hvad man nu siger det, og jeg vælger heller aldrig nogen sådan farvede t-shirts, men i dag
skulle være den første, åbenbart. Så nu prøver jeg den lige, så må vi se. Men 39 kroner, venner, det kan alle være med på. Er den ikke meget sød? Men så bare de forestiller sig, at jeg har nogle mørkere shorts på, eller nogle hvide, eller nogle sorte, eller et eller andet. Ja. Den er meget cute. Sidste stop, venner. Og så skal vi hjem, men jeg bruger alle mine penge. Jeg nåede hjem fra mit svedige eventyr i Fields. Heldigvis var skålet for mange mennesker. Det er præcis, jeg var lykkelig for. Er min top ved rynet her? Jeg fik ikke købt super meget. Lidt fik jeg købt. Det vil jeg gerne have lov at indrømme. Fudde havde sendt mig afsted efter blandt andet en fnugrulle, så det købte jeg i 10'eren. En medskaft og så to ekstra hoveder, man kan sætte på. Og så fandt jeg også det her lille minilageret, som jeg synes var ret cute. Hvis man ikke vidste, så kan jeg faktisk ret godt lide at male med akrylmaling. Det finder jeg ret meditativt, og jeg overvejer lidt, om jeg skal male et senere, bare fordi sådan i dag har været en lille smule specielt for mig. I og med, at jeg har afleveret det allersidste, der ligesom indikerede, at jeg har kæmpet med en depression på apoteket. Så det er sådan lidt en stor dag for mig. Det er et punktum på et meget langt kapitel. Og så fandt jeg også de her opbevaringsposer derinde på tilbud. Og det passer perfekt, for jeg rejser ret meget frem og tilbage mellem København, hvor jeg bor, og Fyn, hvor min mor bor. Især her over sommeren. Jeg skal blandt andet holde min fødselsdag der. Og der har jeg bare sådan en stor, kæmpe make-up pose, jeg plejer at smide alt mit beauty ned i. Og det kan godt blive sådan lidt en pærevælling, så jeg tænkte, de her de var geniale til ligesom at dele bare en lille smule op. Så I, at jeg købte den her fine t-shirt i Zara, eller Zara. Tada! Jeg fik også hentet min pakke fra Shape It. Men før vi så hul på den, så tænker jeg lige, at vi skal få klukket min NAKD-pakke, som jeg også slet ikke har noget at få kigget på. Og når jeg er, så var jeg også lidt smut i kælderen, fordi jeg lige har fået en jernblødning i forhold til indretningen af lejligheden. Så jeg har bestilt en gul kjole i størrelse 38 fra Melissas kollektion, og jeg er en lille smule spændt på kjolen faktisk, for jeg svinger ret meget mellem størrelser. Altså nogle gange er en 36, nogle gange er en 38, nogle gange er en 40. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Så fandt jeg faktisk også to crop tops, og det er meget anti mig. Jeg viser ikke så gerne min mave, men nu er vi blevet ældre, og vi hviler jer selv, så må ikke det går. Således ser den ud. Jeg tænker faktisk, det er en ret sådan fin starter crop top, hvis man godt kan lide looket, men ikke er så meget til at vise alt for meget sådan hud, fordi den er nærmest almindelig bagpå. Og alene det er med til at give fornemmelsen af sådan lidt mere sikkerhed. Jeg er mega vild med farven på den her. Jeg tror næsten godt, jeg tør at skrive under på, at jeg kommer til at bruge den her meget sommeren over, og måske endda også mere end den base. Der kan man bare se. Men nu til kjolen, som uden tvivl er det item, jeg glæder mig allermest til. Okay venner, den her kjole er jeg så splittet omkring, fordi jeg synes virkelig, den er smuk. Men jeg føler måske bare, at den vil være flottere på en anden slags kropstype. Altså sådan, jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg er så kort og sådan firkantet i kropsbygning, at den bliver sådan meget ud. Men den er jo virkelig, virkelig flot, og jeg elsker sådan stropperne her, hvordan de går op, og ryggen er også bare virkelig, virkelig smuk, og sådan, jeg kunne sagtens forestille mig, at det her, det ville være sådan en perfekt sådan sommerfest kjole, men jeg ved ikke, om den passer så godt til mig, altså sådan, den er så smuk, men er den smuk på mig, er så lige et andet spørgsmål, kan man sige. Mens jeg lige bryder min hjerne med mit vaskeægte first world problem her, så kan jeg jo passende give et Shape It haul. Den første ser jeg ved, at jeg er ambassadør for Shape It, som både har en masse lækkert fitnesstøj, men også en masse almindelige hverdagstøj. Jeg elsker Team Shape It, det er et af mine favorit ambassadørskaber, og jeg kan ikke understrege min kærlighed til dem nok. Jeg har jo koden Absolonsen 10, som altid giver 10% på ikke nedsatte varer, men Shape It har et ret vildt udsalg kørende, og for en gang skyld har jeg fået lov til at give rabat på udsalgsvarer også. I kan bruge koden Absolonsen 5, og på den måde kan I altså få rabat på udsalgsvarer også. That's nice. Jeg vil linke til alt, jeg prøver på, nede i beskrivelsesboksen, og så håber jeg, I har lyst til at støtte mig ved at bruge links og eller kode. Godt venner, så det første, jeg er hoppet i, er det her sæt fra Gym One, som jeg elsker. Det var faktisk også det, jeg havde på i morges. Jeg havde det bare på i den mørkeblå udgave. Det består af den her rigtig flotte sports-BH, som har den pæneste ryg i verden. Altså dyrk den lige. Den er flot. Og de her shorts her, som faktisk kommer med lommer, en i hver side. Jeg har den lange model på, man kan også få dem lige en model kortere. Jeg føler bare, at de her de passer bedst til mig og min stil. Gym One all the way. Så har vi den her fine, hvide hummel top. Jeg ved den også, den til sort, for den ejer jeg nemlig også. Og den er bare rigtig god til dage, hvor man måske ikke lige føler for at vise hele maven, eller hvad ved jeg. Den er virkelig lækker blød og dejlig at have på. Vi har endnu et par shorts her, venner. Det her, det er fra Hummel. Det er deres Clea cykelshorts. Og jeg valgte dem, fordi Hummel generelt bare er vildt behagelig at have på. Altså sådan, jeg elsker dem. De er en lille smule gennemsigtige. Nu har jeg heller ikke hjulpet mig selv her meget ved at tage et par sorte underbukser på, men man skal lige være ops på det. Man skal nok i hvert fald ikke lige træne ben i dem, og så vil jeg anbefale, at man lige har et par hudfarvede trusser indenunder.
Det aller sidste item, jeg gerne vil vise jer, også på shorts, det er de her, så er det lidt af nogen fra Arcana Real i det her lidt ripped materiale. Jeg elsker alt Arcana Real. Altså, jeg tror, der er en grund til, at der er så mange, der bruger det til yoga, som der er, fordi sådan, det er sindssygt blødt. Jeg er kæmpe fan. Husk, at jeg linker til alt nede i beskrivelsesboksen, og at der også er en rabatkode at bruge på udsalgsvarer. Det vil betyde super meget for mig, hvis I gad at shoppe gennem mine links. Skal I lige se, hvor meget en lejlighed sejler, efter der er blevet filmet haul? Huh, venner. Se en omgang. Der er gået en del timer efterhånden, og Futte han har været hjemme i et par af dem. Vi har fået luftet Max, vi har fået spist noget aftensmad. Jeg har fået byttet det her bord ud med det, jeg var nede og hente i kælderen tidligere. Så nu er det sorte bord, der står her ved siden af sofaen. Det tror jeg egentlig kommer til at fungere meget godt, men det er egentlig fordi, at det bord herovre er begyndt sådan at skælde af i overfladen og suger sådan alt til sig. Man kan ikke rigtig skrubbe det af, og den er vildt svær at rengøre, fordi man ikke rigtig kan komme ind i rillerne her. Og sådan. Det blev bare træls og klamt at se på, og til sidst så gad jeg faktisk ikke glo på det længere. Nu har vi byttet ud, så kan det være, at vi finder et eller andet smart rullebord på et andet tidspunkt. Vi skifter det ud med. Futte, som I nok har kunne høre en lille smule, er i fuld gang med at spille FIFA. Og jeg har gjort klar til at male. Det satte jeg mig simpelthen for, at jeg gerne vil her til aften. Jeg følger altså sådan nogle guides på YouTube af en, der hedder Grace J Art eller et eller andet. Så sådan, folk, der synes, jeg er dygtig til at male, skal bare lige vide, jeg følger sådan nogle how-tos, så det er slet ikke mig, der gør det. Jeg bliver bare fortalt, hvad jeg skal. Men det vil jeg give mig i kast med nu, for lige sådan at slukke hjernen en lille smule. Det kan jeg mærke, at jeg har brug for, at jeg er sådan helt uhu. Jeg malet det. Det fungerer rigtig fint langt væk fra. Det er ikke særlig pænt tæt på. Rigtig fint langt væk fra. Ikke særlig pænt tæt på. Hyggeligt. Det var det. Og nu nærmer klokken sig faktisk 10, så jeg tror, at jeg lige hopper ind og får mig en hurtig skylder, fordi jeg har svedt så meget i dag. Det har været så klamt i vejret, at tiden er drevet af mig faktisk. Og så hopper vi i seng med lidt snacks og muligvis noget YouTube. Står du og oversætter Nick og Jay-sangen i baggrunden? Leder, boing, boing. That's fantastic. Can really not. Because... Nå, venner, så blev det putsovertid, og jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv maling nede i kommentarfeltet, og så håber jeg, at du skal give den her video et like. Hvis ikke I allerede abonnerer til min kanal, så vil det også betyde super meget for mig, hvis I skal gøre det. Og ellers håber jeg bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej.